Christian Skovby, årets spiller i jeres håndboldklub 2012-2013 på ungdomssiden. Christian, hvordan har du med at blive kåret til årets spiller i jeres håndboldklub? Det er jeg meget glad for og stolt over at blive kåret som årets ungdomsspiller. Så det er jeg rigtig glad for. Christian, hvorfor tror du lige præcis, det var dig, der blev det? Jeg tror det er fordi, at man har kunne se, at jeg har kæmpet i løbet af sæsonen og været meget aktiv som DJ og i klubben. Så det tror jeg derfor, det er også det, at Niklas Riesig er udtryk for. Har du noget, du kan give videre til nogle af de andre spillere, som så kunne blive det de næste par år? Ja, altså man skal bare kæmpe røven ud af buksen og blive ved. Der er ikke så meget andet at gøre. Hvad kommer den kommende sæson til at stå på for dig? Masser af hårdt arbejde igen og sjov ballade. Så det samme som sidste år og det forrige år. Christian, her på Falder, der får du lige 3 hurtige spørgsmål, hvor du bare kan svare ja eller nej. Var det fortjent, du blev årets spiller? Ja. Er du den bedste? Nej. Bliver du det igen næste år? Nej. Nå. Tak for at svare, Christian.